til Business Facts og Copenhagens årlige VIP-arrangement i år under temaet Big Future. Et tema, der passer godt til den fremtid, vi ser foran os. En fremtid, hvor vi sammen med Faxe Kommune, sammen med vores medlemsvirksomheder og borgerne, skal skabe de bedste rammevilkår og bedste betingelser for, at vi opnår en værdiskabende vækst her i området. Det er et langt sejt træk, og vi skal arbejde intensivt sammen for at nå de resultater, som vi har stillet op for os. Det er også min absolut forventning, at vi kan nå vores mål. Men det kræver, at vi kaster os ud i opgaven, at vi tør gøre det, og vi leverer varen. Vi har en masse gode forudsætninger for at nå derhen. Vi kan tage udgangspunkt i nogle af de stærke sider, vi allerede har. For eksempel iværksætteri. På iværksætterområdet har vi nu gennem en årrække vist, at vores iværksættere kan overleve de første svære år og ovenikøbet skabe vækst derefter. Den opskrift, den skal vi huske at genbruge og udnytte på bedste måde. Med Eco Valley og nærheden til København er der skabt et unikt grundlag for, at nye virksomheder kan flytte hertil. Det er attraktivt, og vi er klar til at tage imod jer. Parallelt med erhvervsindsatsen skal vi vise vores omverden, hvilket pragtfuldt område vi bor i. Det bør være det nemmeste i verden at tiltrække nye borgere i sådan et område, som vi har. Velkommen til Faxe Kommune. Et pragtfuldt sted i Danmark. Herlige landområder. 7 byer med de tilbud, der skal være. Skoler, dagtilbud. Kulturtilbud. Vi har rigtig mange foreninger. Vi har idrætsfaciliteter. Vi har kulturtilbud. For eksempel hele to biografer, hvor den ene fik prisen som årets biograf for få år siden. Vi har store erhvervsvirksomheder. Jeg vil især fremhæve de to største. Royal Unibrew, bryggeri kendt af alle, som er måske en af de mest ekspanderende virksomheder i Danmark i dag. Danmarks største gods, Bregenved, meget progressiv virksomhed, er ved at få den største solcellepark i Danmark. Store vindmøller og en meget progressiv landbrugsproduktion. Faxe Kommune, det er et godt sted at flytte til. Vi har ledige boliger, der er grunde, så man kan bygge en bolig, og er jo billigt at flytte til. Det er jo noget med 15.000 kroner billigere om måneden, end hvis man bor inde midt i hovedstaden. Så har vi rigtig god infrastruktur, gode motorveje, som er ved at være gjort færdigt. Der er meget hurtige togforbindelser, 38 minutter fra Haslev til Hovedbanegården. Det kan ikke gøres bedre. Det er et rigtig godt sted at flytte hertil, og vi vil gerne have, at I kommer hertil. Velkommen til Business Faxe Copenhagen. Mit navn er Jesper I. Poulsen. Jeg er direktør her og har været det siden 2. januar 2014, hvor vores nye rejse startede. Og det er jo altså ikke en uinteressant rejse, fordi der har været en rejse med masser af udfordringer, og er det stadigvæk. Men det gode er, som jeg kan sige i dag, at vi har gået til den med krum hals sammen med vores samarbejdspartner, og vi vokser og gør det bedre dag for dag. Dermed ikke ment, at vi ikke kan blive bedre. Tro mig, det kan vi. Det er ligesom i alle andre sports, at der skal trænes, og vi vil gerne arbejde og ligge i toppen af Superligaen, og det kommer vi også til. Med de indsatser, jeg kan se for erhvervslivet og for vores samarbejdspartner, kommunen, jamen, så er der ingen tvivl om, at vi nok skal komme til fremadrettet og performe endnu bedre sammen. Udover det, så er det vigtigt, at vi er innovative. Vi kigger på mulighederne i stedet for begrænsningerne. Der er flere fokusområder, vi arbejder på i dag, som vi er ved at arbejde ned i detaljer, og det skal få os endnu mere ud over rampen. Slutlig vil jeg gerne sige tak for den store opbakning, Business Faxe Copenhagen nyder for erhvervslivet og for kommunen og vores medlemmer. Jeg vil sørge for hver dag, at vi gør os fortjent til det, og da det er en ongoing proces, så er det aldrig noget i min verden, der stopper. Hver dag vil vi gøre alt for at blive meget bedre sammen med jer.